begyndt at galopere rigtig godt. Ja, men så var det rigtig ja. Fint. Også din procent over i ja. Det var det dejligt. Og der var den da rigtig, rigtig dumt. Så nu er der ikke nogen undskyldning mere, nu er den halvt, og nu er den noget andet. Thank you.
over til at få ikke drejet ham. Bagfra? Ja. Ja, du får ikke bagfra med, når du kommer op. Det er super fint der. Det er rigtig fint der. Ja, slip ham lige en omgang.